Selvfølgelig kan jeg det. Det kan jeg da. Nej, hvor lækkert. Nu er vi så kommet på en stor vej, så han skal til gå. Lisa Drag Race. Kom her. Godmorgen alle sammen. I dag der er det fredag den 27. oktober. Der er en uge til, at jeg stopper i skole. Jeg stopper fredag i næste uge, har jeg aller sidste dag. Så har jeg også lige fået lavet mig en lille morgenkaffe, så det er vildt lækkert. Men nu vil jeg tage lidt makeup på. Jeg har nu gjort mig klar, og jeg er klar til at cykle afsted til skole. Så det skal nok blive vildt spændende. Der er allerede nogle af mine venner, der har skrevet, kom du ikke i dag, kom du ikke i dag? Og jeg er sådan, jo, det gør jeg, men jeg valgte bare først at komme her senere. Så lad os afsted. Så er jeg ankommet på stationen. Jeg savner mine venner fra skolen så meget, så jeg glæder mig sygt meget til at se dem igen. Jeg valgte at tage hjem. Jeg fik et anfald midt i timen, hvilket virkelig ikke er særlig fedt. Så nu er jeg på vej hjem fra skole. Efter jeg ikke har været i skole i 4 uger, er der 2 moduler, så må jeg hjem. Men de skulle alligevel sidde og skrive noget, som jeg overhovedet ikke har været med på, fordi jeg har været væk, jeg tror på. Så det er fint nok. Nu er jeg så på vej hjem, og så skal jeg ride hest. Julemusik! Jeg er totalt kommet i julestemning. Ja, jeg hygger mig, og jeg glæder mig til at komme hjem og få reddet nogle heste og slappe lidt af, og jeg skal have noget sushi med min mor i aften, hvilket jeg glæder mig vildt meget til. Det skal blive vildt hyggeligt. Et par timer siden, at jeg sagde, at vi har været ude og gå en tur. Og nu har jeg altså spist med min mor, og det var virkelig hyggeligt. Vi fik spist lidt sushi, og vi fik set noget serie og så videre. Og nu vil jeg så gå i gang med at fodre alle hestene inde i stald. Godmorgen alle sammen. Lige nu sidder jeg og prøver at redigere lidt af videoerne fra i går allerede. Og så vil jeg få lavet mig en morgenkaffe, så skal jeg ned til hesten. Og skal jeg bade. Jeg skal have vasket mit hår, for jeg skal til et event her senere. En afslutning på det teater, jeg har lavet her de sidste par uger. Nu er jeg så hoppet i stallen og i mit staldtøj. Jeg tænker, at jeg vil springe en lille smule på fistang, og så laver jeg nok bare noget dressur eller noget jordarbejde på jura. Og med de undskyld, at kvaliteten den lige blev skiftet fra at være god til at være dårlig, men det er altså fordi, at jeg har glemt at tage mit kamera med ned i stand, og jeg gider ikke lige gå op og hente det. Så nu bliver det på min telefon. Okay, så det bliver ikke lige springende i dag. Jeg har lige været ude og tjekke vores udendørsbane, og hvis I kan se, så er den meget rød, og den er også meget tung. Så det bliver desværre ikke springende i dag, fordi at der er andre, der hedder inde i vores stuehus, så der kan jeg ikke springe. Så det bliver bare noget dressur og noget hyggebådning i dag. Så kan det være, at jeg springer ham i morgen. Vi er nu færdige med at ride, og Fiston han var rigtig, rigtig god. Så nu vil jeg lige sætte ham tilbage ud for folk. Ikke pisse. Okay. Jeg er nu blevet færdig med at mue løsdriften, så nu er jeg ved at være klar til at skulle op og skifte tøj og i bad, så jeg kan komme videre til det event, jeg skal til. Hej Jora. Hej skat. Så har jeg været i bad, som I nok kan se. Jeg har fået skiftet ind til det tøj, jeg skal have på til eventet her senere. Og så kører vi om cirka en times tid, så jeg tænkte lige, at jeg vil få mig en lille kop kaffe, inden vi kører. Og så lige gøre mig klar. Så er jeg kommet i bilen, og jeg har gjort mig helt klar og puttet make op på og så videre. Ja,
Vi kører nu, og det tager cirka sådan en halv time at køre hen. Så. Selvfølgelig kan jeg det. Det kan jeg da. Ej, hvor lækkert. Ej, det er så virkelig. Det var ikke nogen benzin. Det gør jeg da. Nej, så skal der klikke. Jo, ej. Ja. Du skal ikke lære fotografen, hvordan man filmer. Det er Undskyld. Ho, må jeg lige? Ho. Der er afslutninger. Og så er der show. En afslutningsshow. Præcis. Men hvad kan sådan et afslutningsshow egentlig? Det afslutter et show, eller er det et show? Det afslutter et show. Må jeg lave show? Har jeg elsket lavet show i 13 år. Det er nok. Du har sprunget i bunken her. Så nu skal der begynde et eller andet show, hvor folk forbereder sig. Og det bliver altså spændende. Og vi drikker sodavand, kolde sodavand. Og vi keder os lidt, fordi der er ikke rigtig noget spændende. Så derfor så bruger vi tiden på at filme, det bliver sjovt. Og folk går rundt. Ej, hvor det er mærkeligt. Ja. Jo, vi hygger, og vi ser godt ud. Yes, slæg. Jeg er kommet hjem efter et mega hyggeligt event og afslutningsshow. Så det var virkelig, virkelig hyggeligt. Og nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil ligge og slappe af. Og måske se noget serie. Finde på, at der er noget hyggeligt at lave, indtil jeg er træt nok til at gå i seng. Godmorgen alle sammen. Jeg er lige stået op. Jeg skal til at gøre mig klar, fordi i dag får jeg besøg af Sofie fra Hestehjerte podcast. Der kommer til at være linket til podcasten i bunden. Så planen er for i dag, at jeg lige nu skal gøre mig klar til, at Sofie hun kommer. Og så vil jeg gå ned og ordne jura og lige få hende børst. Sofie hun kommer her klokken 11, og jeg glæder mig utrolig meget til at møde hende og se, hvad det er, at hun har af planer. Hun har skrevet ud på sin egen story, at folk bare kan stille mig spørgsmål, hvis de har noget. Efter jeg har optaget podcast, og Sofie ligesom er smuttet hjem igen, så er planen, at jeg skal springe lidt på fisstang, fordi det fik jeg jo ikke lige gjort i går, og det vil jeg gerne have gjort i dag. Efter jeg har sprunget fisstang, så skal jeg ind i Royal Arena sammen med min rigtig gode veninde fra teateret, og vi skal ind og se RuPaul's Drag Race. Ej, hvor fedt. Det styrter bare ned udenfor. Jeg skal hente jura. Og jeg tror, jeg skal lave sådan 1, 2, 3 løb. Fordi Sofie kommer om et kvarter. Og der skal jura være færdig. Så jeg gør det nu. 1, 2, 3 løb. Så er Sofie smuttet igen. Det var rigtig, rigtig hyggeligt at sidde og snakke sammen med hende. Venter på, at Jura hun lige får skidt, fordi vi skal tage gødningeprøve i dag. Så det er bare mere at vente, og så håber vi på, at det sker snart, så hun ikke skal stå alt for langt væk fra sin mænd. Stok og er på vej videre, som I nok kan se, siden jeg sidder i et hesttog og bare rolig. Selvom jeg sidder i stillezonen lige nu, så er der altså ingen mennesker, bare rolig. Lige til Drag Race. Her vi er. Vi er strandet på Øresund. Nej, du kommer aldrig hjem. Jeg kommer ikke hjem. Jeg kommer hjem klokken 3. Min hvis jeg er heldig. bil står heldigvis på sådan en Høje-Taastrup station. Ja. Du har langt vej. Det gør vi ikke. Ja, vi gør så. I kulde og mørke. Jeg skal egentlig i skole i dag.
Det skal jeg egentlig også. Klokken er 00:31. Du kom hjem kl. 3. Hvis jeg er heldig. Altså sådan, enten er jeg strandet på Hillerød, eller så kommer jeg hjem kl. 3. Og hvis mine forældre virkelig er i godt humør, og sådan noget, så henter de mig et sted. Men det kommer nok ikke til at ske. Det er så lige her.